ham der, sådan forfatteren Sartre. Det er sådan en, hvor Ja, det er sådan, bare, der er slet ingen vej. eller hvad hedder han? Ja, Okay. Der er Sartre, ikke? Og så er der... ja, der er ham den anden med Zarathustra. Jamen, det er det ikke Sartre. Nej, Og så er der... Er det det? Så er der ham... er det? Men det kan godt være, det er det, man mente, det var, ikke det var? så er der ham... Ej, det er det, ikke? Hvad hedder den forfatter? Han hedder... Jeg har læst en bog på fransk. Kafka. Kafka, ja. Ja, jeg har aldrig læst ham. Og skal så er jeg der lige Camus. sige. Ja, Camus, han var fed. Han skrev det en eller anden. Selvom alt er tilladt, er der noget, der er forbudt. ja. Det er meget flot skrevet. Ja. Og man slår ikke bare folk i. Mm. Men her, der gør man altså prøv igen. Ja, altså med det, jeg har det sjovt med det, det kan godt høre, ikke? Ja. Det er det. Jeg er sindssygt. Hvad er det, du prøver på nu egentlig? Det er glemt. Ikke noget. Bare at den overhovedet gider at ringe som almindelig telefon. Jamen, hvad er det, så du laver? Hvad? Jeg tjekker bare, altså, om den der, jeg kunne få lov at lave en handling, der er påkrævet. Og den siger, det er påkrævet, og så vil den ikke lade dig gøre det. Nej. Det synes jeg er meget godt gået. Om det der Kafka kommer ind i billedet. Ja, det må man sige. Det er lidt Sisyfos.